For det første er det rigtig, rigtig vigtigt for os at have de bedste faciliteter, både når det gælder på banen og uden for banen, for alle vores sportsudøvere, vores drenge, vores piger, vores kvinder, vores mænd. Og det her med en ny bane på Rise to Dream Park er kun i tråd med det, vi ønsker at gøre, altså have de bedst mulige faciliteter til vores sportsudøvere. Da vi havde spillet den sidste kamp i maj måned, gik vi i gang her, og hen over de sidste to måneder har vi nu fået det her resultat, hvor vi ser Superligaen nu for første gang ude at træne på den nye bane, efter de to første udbanekampe, som de har valgt at træne på græs på, og vi er så klar til Lyngby-kampen på mandag den 1. 8. Vores gamle bane har vi sendt en tur til Herning til et dansk firma, der hedder Rematch. Og Rematch gør det, at de tager banen over, så separerer de sandet ud, de separerer indfildet ud, og så genanvender de både græstæppet, indfildet og sandet, således at der er andre, der kan få gavn af materialerne til en anden kunstbane, en ny og anden kunstbane et andet sted. Vi har et system, som gør, at regnvand de bliver genanvendt. Vi opsamler regnvandet, og så bruger vi det regnvand til at vande banen, før vi spiller og før vi træner. Derudover har vi tilbage i 2019 skiftet varmesystemet i det, således at vi har gået fra at bruge el til nu at bruge fjernvarme. Vi har lagt 72 km varmerør i banen, således at vi kan varme det op med varme faktisk for blandt andet fra administrationsbygningen. Lede det ud i banen, når der er behov for det. Det er der jo ikke behov for på nuværende tidspunkt, men det vil der være behov for. Og i øvrigt også et krav fra divisionsforeningen, at man har varme i banen. Og det har vi valgt at skifte fra el til mere miljørigtige ting som fjernvarme. En anden vigtig pointe, der er med kunstgræsbane, det er jo, at den skal auditeres en gang om året af et uafhængigt laboratorium, således at man sikrer sig på, at det lever op til de standarder, som FIFA sætter for kunstgræsbaner. Det vil sige, at man i den måde, man gør det på, det er, at man fortæller først FIFA via det laboratorium, hvordan man gerne vil bygge banen op. Det er godkendt på papir, så bygger man banen op, som man har ansøgt om, og så kommer de her og tester den, således at man sikrer sig, at banen kontinuerligt lever op til den høje standard, man gerne vil have på de her baner. Det er et krav for divisionsforeningen, at vi gør det, og det følger vi selvfølgelig. Og der er som sagt, en gang om året kommer der en uafhængig laboratorie, der tester banen, og det de tester for, det er boldrul, det er boldopspring, det er stødabsorbering i banen osv. Så der er en meget miniatyrisk gennemgang af banen, som sikrer sig, at banen alle steder på banen lever op til de her forskrifter, som FIFA foreskriver.